Henrik, den her grå traktor, den kender vi alle sammen. Den er der mange, der har siddet og lunet sig på en kold vinterdag, hvor det stryger op med varme omkring. Den er jo ikke speciel. Jo, Anders, det er helt galt. Den er rigtig speciel. Det er jo det mest geniale traktor, der nogensinde er lavet. Det er punkt 1. Punkt 2, det er, i 1952, der var hver anden traktor i Danmark end Ferguson. Det er den traktor i verden, altså den traktor, som vi kender jo, og den, der gjorde Danmark rig. Og det vil sige, når der kom 70.000 Ferguson til Danmark, og man tager hensyn til generationsskifter og ejendom, så er der omkring 1 million nulevende danskere, der er tilknyttet til en Ferguson. Og det er mange mennesker. Det vil sige, at alle kender den jo. Og den der grå Ferguson, den har jaget mange heste væk fra landbruget? Den jagede, ja, men nej, den jagede ikke hestene væk. Den overtog hestenes arbejde, så den frigjorde nogle hænder, som kunne komme ind til industrien og arbejde. Så Danmark, det var rig land. Og det er den rigdom, vi øsler af der jo. Hvornår kom den første grå Ferguson til Danmark? Den første grå kom i 47. De begyndte i England i 46, men det kom 10 stykker til Danmark i 47. Og en af de første her på Horsens egen, det var Poul Aabye i Hatting, der fik en. Og så kom de jo ellers i en lind strøm. Jamen, det var, i Danmark, der havde vi Nordisk Diesel. De havde en fantastisk kampagne, massiv reklamekampagne. Det er nok det sted i verden, hvor de reklamerede. Det var sådan helt kult. Altså, man skulle bare have en Ferguson. De havde store Ferguson-møder. Det var virkelig retlagt. Og det var selvfølgelig også med til at lave så stort salg i Danmark. Og den organisation, de havde bygget op, den bevirkede faktisk efterfølgende, at med den blå benzin, at firmaer som Ford og Ferguson, de producerede traktorer kun til det danske marked til benzin. Altså en 135 benzin er kun lavet til det danske marked. En Ford Dexter benzin er kun lavet til det danske marked. Og det var på grund af Nordisk Diesels enorm kampagne. Så påstår du, at den her traktor, som du nu har lavet en pyramide af, som et minde over, at det er Danmark, Danmarks redning, der nu er stavlet op i en pyramide her? Ja, det er kulturarv. Det er simpelthen overset. Det er, du kan ikke se skoven for træer. Men det her, det er jo det, der gjorde Danmark rig. Det var den grå Ferguson. Men det må ikke være jo. Altså, jeg har skrevet på teksten derovre, at en tanke til de bønder, som sad i timevis på en gård Ferguson. Jeg ville have sagt, slidt deres røv i laser, men det må man ikke skrive på en sten. Men altså, i det respekt for den generation, min fars generation, som har bygget landet op. Den traktor, der sidder øverst? Ja, det er jo en speciel traktor. Det er for det første nummer 1 i samlingen. For det andet, så blev den købt den 26. juni 93. Er det den dag, min datter var født. Så det var Pernilles traktor. Og den første, jeg har købt. Og så købte jeg en mere til min søn, og da jeg så skulle sammen på traktor, så havde jeg 2, så går det godt på Ferguson nu. Så i dag, det er min datters traktor, der hænger øverst. Den er toprestaureret, den er for 48. Og så er det en fordel ved det, at så kan jeg altid huske, når hun er født. Men den er ikke nem at komme ud og køre med? Nej, men det er trods alt Danmarks mest fotograferet traktor. Hvor mange traktorer har du nu? Det er over 200. Men de kan ikke køre alle sammen. Men de er forskellige? Jamen det er det, som samler, ligesom du samler på frimærker. Altså, det er jo spændende at få en for hver årgang og detaljerne, om det er diesel, eller det er petroleum, eller vingårds, eller hajklæren. Så er alle de forskellige varianter, der er. Jeg er hent i hele verden nu. Ja. Der er ikke flere i Danmark, jeg ikke har. I Danmark kom det egentlig kun regulære grå Ferguson, som vi kender. Men alle varianterne kommer ikke til Danmark. Jo. Hvor har du hentet traktorer henne? Jamen, Indien, Frankrig, England, Amerika, Canada, Holland, Norge, Sverige. Og som noget helt specielt, så har du også været på Polen. Ej, det har du vel ikke. Ja, ja. Men i hvert fald, du har traktorer herhenne, der har kørt på Sydpolen. Du tænker på dem på Sydpolen. Det var jo sådan, at verdens første motoriseret køretøj på Sydpolen, det var grå Ferguson. Ja, lad os se den. Det er så en af de traktorer, du ikke har hentet personligt. Den har jeg ikke hentet personligt, men det er også en tro kopi af de køretøjer, der kørte til Sydpolen. Og det var jo Hillary, der kørte dem. Og Hillary, det er New Zealander. Det var verdens første mand på Mount Everest i 54. Og i 58, der er han verdens første, der kører med motorkøretøjer til Sydpolen.
Den første motor, der kommer ind og kører og på Sydpolen, det er en Ferguson. Den Ferguson. Og det er, nu siger de tre grå Ferguson, de er faktisk røde, fordi de er malet røde for at kunne se den fra luften. Og det de gjorde, det var, at de her for eksempel, der de lagt et hæsken ind over, og så holdt de motoren kørende, så fik de varme op til benene. Og så låste de forhjulene og satte bælter på. Det var en nordmænd, der udviklede det. Og så kunne de køre den med sidehjulsbremsen. Og hvis I ser den her over, de havde med os, den er lavet over i, det er udviklet i Canada, i Bombardier i Canada. Det firma eksisterer endnu. De laver snescooter og tog. De har lavet de her ski og bælter, og det fungerer udmærket. Og det gør det, fordi at den har jo et bredt stykke træk på, og den ikke vejer ikke ret meget endnu. Og så er motoren stabil. Herr Ferguson, han må have været temmelig idérig. Jamen, han var jo genial. Altså, det var, han var langt, langt forud for sin tid. Altså, allerede i 1909, der var han jo den første brite, der byggede sin egen flyvemaskine og fløj 120 meter. I 1903 byggede han hans første motorcykel. Han fik patent på liftophængen 12 februar 25. Og i 33 byggede han hans egen traktor. Og i løbet af kort tid, der producerede han 2 millioner traktorer. Det her, det er jo egentlig lidt snyd, ikke? Fordi det er en eller to traktorer, som I selv har bygget. Ja, det er en tandem. Det er verdens første guldmodel tandem, vi har her, og den har vi bygget her i værkstedet. Vi kedede os her i vinters. Vi har sådan, den støtteforening, vi har, der er vi jo 30-40 mennesker hver torsdag aften. Og så fandt vi på at lave en tandem. Altså tandem, det er jo forgængeren for en knækstyret traktor. Og det vil jo sige, at nu lige pludselig i stedet for at have en traktor med 30 heste, så har du lige pludselig en, der har 60, med trækker på alle fire hjul. Det startede egentlig helt nøjagtigt i Amerika, der hed det Hook Up, da de store arealer, der satte de to John Deere-traktorer efter hinanden. De havde jo samlet forhjul derovre, så kunne man så lige hænge John Deere op på trækket på den forreste, så en lang retstamme frem, og så kørte de den ud til meter, så vendte de til meter og kørte hjem. Det var egentlig sådan, det startede. Og så er sådan nogle fabrikanter i Europa, der begyndte, Volvo og Ford begyndte at bygge dem sammen. Ferguson så aldrig gjort det. Og det fandt du af, det vil du også til. Vi vil også have sådan. Men det der, det er bare sådan noget, I har lavet. Det er ikke noget, der duer sådan noget. Det duer nemlig rigtig godt, for vi har lavet det. Og vi kan også lige prøve at se, om den ikke kan starte den her, hvis nu den er fri hen foran. Vist op, den dur. Ja, og her forleden, der var der nogen, der ikke troede på det. Så besluttede jeg for at køre til Tyskland med den. Så har du kørt ned til grænsen? I sommer der kørte jeg 140 km på 11 timer, uden problemer med udstop. Ned af 170 km.